Det var sabotage. Det var sabotage. Det er der uden enhver tvivl. Og jeg var der en af de første ombord. Det er ingen hvem som helst som for aller første gang snakker om Nordens største brandkatastrofe i moderne tid. Som høyt respektert inspektør i det danske sjøfartsdirektoratet var Jensen en av de aller første som gikk ombord i Scandinavian Star etter at brannene var slokket. Oppdraget var å skaffe oversikt, men ombord ble han overrasket over det han fant. Så tænkte det var satans det her. Det er sabotage. Og så kunne jeg jo så se lige pludselig parallellen. Hvem kunne have lavet den sabotage? For nu var det ikke 490 mistænkte personer, de skulle arbejde med. Nu var det højst 2-3 personer. Jeg tænkte meget over det, og så gik det op for mig, at det var en bevidst ond handling. Men den var ikke bare bevidst, den var også planlagt. 159 mennesker omkom i brandinfernoet. Jensen rapporterte det han fant til politiet i Lysekil, og understrekte at dette var viktig for etterforskningen. Men det skulle gå 20 år før han oppdaget at opplysningene ikke var brukt til noe. Politiet slo seg til ro med at en dansk trailersjåfør, som selv døde ombord, stod bak brandkatastrofen. Det helt store chok, det kom jo dengang de udmeldte lastvognschaufføren som brandstifter, og de samtidig lukkede sagen og erklærede, at brandnummer 3, 4, 5 og 6, det var følgebranden. Så Hva tenkte du når det kom ut? jeg tænkte, det passer ikke. Og der gik det op for mig, jamen du godeste Gud, du godeste Gud. Hvis norsk politi, hvis de havde snakket med os, så, og de ellers kunne tænke, så burde den sag have været opklaret i 1990. Inspektøren bidro under sjøforklaringen, men har aldri blitt avhørt av politiet. Hvem satte fyr på skuten? Det gjorde 2 for besætningen. Jeg vil lige sige, at en af de fyre lavede en anden grov sabotage ombord i det skib. Meget grov sabotage. Men jeg vil ikke gå i detaljer om den sabotage, fordi gør jeg det, så røber jeg dens pågældendes identitet, og jeg vil ikke sætte navn på det. Men norsk politis opgave at sætte navn på, det endte mig. Skal det være lett å finne ut dette for politiet? Det burde være en sag til højre ben, lige så let som at opklare cykeltyveri, hvis man vil. Hvis man vil. Tror du man vil? Hvis der er noget anstændighed tilbage i denne verden, også i Norge, så er man nødt til det. Hvorfor er du så sikker på at 3 personer i mannskapet tente på Scandinavian Star? Det er meget nemt at svare på, fordi jeg vil hellere vente om at sige, hvem var ombord i det skib, da det blev slæbt fra Kattegat og så mod Lysekil. Hvem var ombord i det skib? Oslo-politiet ønsker ikke å kommentere Jensens påstander. Scandinavian Star-saken ble gjenopptatt i 2014. Etterforskningen pågår fortsatt. Hva har det gjort med deg å sitte med dette i 25 år? Frygtelig. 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 Og det har været grimt at blive mødt med den der skulder der og sige, nej, jamen, det er norsk politi. Der, hvor jeg fik det godt, det var da jeg så det der dokument for 5 år siden, som gav basis for norsk politis frygtelige forkerte. Ikke? Så blev jeg glad, for så vidste jeg kunne pille det fra hinanden. Jeg kunne stille 5 helt skudsikre argumenter op for, jamen det er ikke rigtigt. Nu har sandheden været undertrykt. Sandheden skal frem. Pårørende og offentligheden fortjener, har krav på det. Du må regne med, det er jo norsk hjerteblod, det her. Og det er stadigvæk den største mordbrand, vi har. Det er ikke et simpelt cykeltyggeri, det her. Så det er min mission ved at gå offentligt frem her.